Start med at sætte dig godt på en stol eller på en pude. I en stilling, hvor kroppen kan spænde af, og du samtidig kan bevare en vågen opmærksomhed. Hvis du sidder på en stol, gerne har begge fødder på gulvet, og tillad armene spænde af og hænderne hvile på skødet, der hvor det naturligt hvile. Registrer om der er nogle unødvendige spændinger i kroppen, som du kan give slip på. Måske ved hver udånding, og mærke mere og mere kroppens vægt mod underlaget. Mærke sædets tyngde. Og fødderne mod gulvet. Og når der kommer tanker, så bare registrer med nysgerrighed. Der er tanker. Og uden at blive involveret, interesseret i tankernes indhold, bare slapper dem af og tillader dem at passere. Og begynd nu at vende en særlig opmærksomhed inde i brystkassen. Registrer, hvordan kroppen af sig selv trækker vejret, uden at skulle lave om på åndedrættet. Følge, hvordan indånding og udånding sker helt af sig selv, og brystkassen hæver og sænker sig i sin naturlige rytme. Og giv nu særlig opmærksomhed til hjertecentret i midten af brystkassen. Og hvis du har lyst, så kan du lægge en hånd på midten af brystkassen, som støtter til opmærksomheden til at blive ved hjertecentret. Vågen opmærksomhed, hvilende ved hjertet. En villighed til at tage kontakt til hjertet. Slippe tankerne og droppe ind i hjertet. Forestil dig nu, at vejrtrækningen strømmer igennem hjertet og igennem hånden, som om hjertet trækker vejret ind og puster ud i kroppens egen naturlige rytme. Og hver gang tankerne vandrer, bare vend blidt og venligt tilbage til at sanse hjerteområdet sammen med åndedrættet. Trækker vejret med hjertet.
indånding og udånding sammen med hjertet. Og lad der nu være en kvalitet af venlighed eller taknemmelighed eller medfølelse eller værdsættelse, samtidig med at du mærker åndedrættet i hjertet fremkalde en af disse positive følelser i hjertet. Måske kan du gøre det ved at tænke på en person, du holder af, eller et sted, hvor du føler dig godt tilpas, eller en situation, hvor du følte en af disse følelser. Og tillad hjertet at blive blødere sammen med den følelse af venlighed eller værdsættelse, taknemmelighed eller medfølelse. Og hele tiden er der åndedrættet, der strømmer, giver plads og skaber afspænding. Og nu tillad den her følelse af venlighed sprede sig ud fra hjertet til hele kroppen. Til hele kropsstykket. Skuldre, arme, hænder. Hals og hoved. Og ned til bækkenet, benene og fødderne. Tillad venligheden fylde kroppen ud indefra. Næring til alle celler indefra. Og begynd så gradvist at åbne opmærksomheden udad til rummet, hvor du sidder. Gerne bevare noget af kontakten til din krop, hjerte, åndedræt. Og når du er klar til det, lad øjnene langsomt åbne sig.